Der var travlhed, da Inside opstilles i Hammel åbne dørene for over 400 piger til Girls Night, hvor Hammel Handel var arrangør. Lena Damgaard, Inside Upstairs, havde travlt med at pynte hendes julebord. Jamen, det er jo Girls Night, en tradition, vi holdt her i Hammel de sidste 10 år. Jeg lige ved at tro, vi er 10 års jubilæum, 9 eller 10 år. Jeg burde have talt efter, men det har jeg ikke forgjort. Ja. Men det vi holdt i mange år her i Hammel, og det er en fast tradition, en aften for tøserne. De skulle have en aften, hvor de bare kunne få lov til at gå ud og forkæle sig selv, og hvor fyren han ikke stod bag og sagde, ej, de penge må du ikke bruge. De skal bare bruge penge i aften. Okay, lad os se, hvad det er for nogle penge, de må bruge. Ja, lige præcis. Hvis du viser os rundt. Jamen, der er jo lidt af hvert. Nu er vi røgnet Inside i år. De andre år har vi været nede i Hammel Idræts Center, men i år er vi røgnet Inside for at prøve noget nyt. Og det får godt lidt mere intimt, der er sådan forskellige rum, man skal rende rundt i, ikke også? Så har vi ligesom prøvet noget nyt. Og her er jo lidt for enhver, som man kan se, både til gården og gaden, hvor jeg lige vil sige, der er lidt at spise, og vi har tatoveringer, man kan få lavet herovre, og sko og så videre. Så der er lidt for alle piger. Så pigerne kan også få en tatovering? Også en tatovering, og jeg siger, hvis de får skrevet en Girls Night 2017, så giver vi en forhandelsstandforeningen. Okay. Jamen, vi har mat, altså, vi har jo alt muligt. Det er jo rigtig tøs ting, der er. Det er klart, det er jo sådan, det skal være. Det er tøs aften, så det er tøs ting, vi skal have. Så har vi mit hjem her også, kan jeg se, og vi har køkkener og så videre. Der er simpelthen et kæmpe, kæmpe udbud. Kom ud i spiseområdet. Du kan se her, det er jo en ting, der interesserer. Det er jo det med borddækning og sådan noget. Det med borddækning og alt muligt, det er jo igen... Vi går juletiden i møde, det skal dækkes et julebord, det kommer her lidt længere ind, der er lidt fødselsdagsbord og så videre. Så der er forskellige bordopsætninger, så man kan se, hvordan man kan få pyntet op til fest, hvis det er det, man vil. Spiseområdet herude, det er sådan, man der er med i billetprisen, der er en tapasplatte, en rigtig lækker tapasplatte, så folk kan få lidt godt at spise og hygge sig. Og herinde kan I se, ude i fjernet, der har vi to friske fyre, der står klar til at servere velkomstdrinks til alle girlsene i Hammel og omegn, der kommer og skal opleve den her fantastiske aften. Så er der velkomstdrinks, ja. Det skal være lidt godt til ganen. Ja, vi siger de blomster her med de flotteste blomster og så videre. Så kommer vi så ind i vores store sal herinde, hvor der skal være modeshow. Der skal være stand-up, og så er der selvfølgelig boder rundt omkring med masser af spændende ting. Så der er virkelig noget for alle og enhver her i dag. Der er spa-fisk over, man kan få fødderne masseret af nogle små fisk, der napser de døde hudceller, og vi har et helt streetfood område herude faktisk. Ja, street food, det er jo ved at være... Det er jo blevet trenden lige for tiden, og vi skal ikke stå tilbage herude i Hammel, så den rører vi med på den der galej. Så der bliver lidt godt til ganen herude. Et smagsprøver og lidt drikkelse og sådan lidt, man kan se, hvad er trenden lige for tiden inden for det gastronomiske. Når man nu siger Hammel, så kunne man godt forestille sig, at det er jo et relativt stort arrangement. Er der nok i Hammel til det, der ser der ud til på køen? Det er jo bestemt. Altså, sidste år var vi 400. Vi er ikke helt styr på, hvor mange der kommer endnu i år. Men sidste år havde vi 400 friske piger inde, og vi håber at komme derop omkring igen i år. Det er det allervigtigste. Hvor mange der kommer ind, det vigtigste er, at de får en fantastisk aften, der kommer. Og det garanterer de får. Er det så kun fra Hammel, de kommer, eller er det fra omegn også? Nej, det kommer også fra omegn. Jeg ved ikke, om de kommer helt fra Aarhus. Det tør jeg ikke at garantere, om de kan finde til Hammel. Det håber jeg, at de kan, for det er et fantastisk arrangement, det her vi laver. Det må jeg sige. Det er virkelig super. Det plejer at være nogle rigtig, rigtig glade tøser, vi sender hjem sidst på aften. Held og lykke med det. Tusind tak.